Ja, men velkommen. Vi har glædet os meget til det her seminar, og vi havde jo en fantastisk aften i går. Jeg kan se, at de fleste af jer var der også i går, men der er nogen, som ikke var der. Og vi prøver også måske at gentage nogle af de allerbedste ting fra i går. Men programmet er jo, at jeg skulle åbne konferencen, hvorefter Uffe Østergaard skulle komme med sine uforgribelige meninger om Europa, og hvorfor det er så svært med demokratiet. Nu har jeg så i anledning af, at han har fået ondt i ryggen og er blevet opereret, så har jeg fået lidt mere tid, så jeg vil også referere lidt til Uffe Østergaard og de synspunkter, som han jo har været fremme med, og som jo passer meget godt til en diskussion om det liberale demokrati. Vi har jo i det her Thorkild Christensen-seminar taget udgangspunkt i Fukuyama, at det her med end of history, som vel egentlig vi er mange, der synes, at det ville jo egentlig være en dejlig drøm, hvis det var rigtigt. Og i går så vi jo også, at det var noget, som vi i 1990 måske tænkte an. Nu er vi nået til et punkt i verdenshistorien, hvor det liberale demokrati har vundet. Og det var jo også det, der gjorde, at vi for eksempel sagde i Europa, at nu er der jo ikke nogen kold krig mere, så vi er alle sammen venner, og NATO, det er bare et spørgsmål om, at vi skal have noget fælles europæisk sikkerhed. Men det købte Rusland jo ikke. De tænkte stadigvæk, selvom de ikke mere var et kommunistisk land, og selvom den kolde krig var afblæst, så tænkte man alligevel stadigvæk i geopolitik, og man købte ikke den opfattelse, som vi jo egentlig havde lært os selv i EU, at jo mere man samarbejder, jo mere får alle ud af det. Det er ikke sådan noget med, at der er en vis sum penge og magt, og den kan man ikke dele ud. Tværtimod, hvis man samarbejder, så er det en win-win-situation, fordi vi får alle sammen noget ud af det, vi bliver alle sammen stærkere af det. Og det var vel egentlig også sådan, at man prøvede at få Rusland til at se på NATO. Det købte de ikke. Og da man også begyndte at se, at i nærområderne var der forskellige farverevolutioner, den rosa revolutionen, den orange revolution. Og det var jo ud fra det synspunkt i Vesten og i Europa, at der er jo en helt anden måde at se på hvordan man får magt. Det er de bløde værdier, der gælder, nemlig at man må selv bestemme, om man vil være demokrati, og hvordan man vil indrette sit samfund. Folkenes selvbestemmelse må være det overordnede. Og derved støtter man jo sammen med et synspunkt fra Rusland, hvor man jo nok fik en slags fantomsmerter over at have mistet hele og hvor Putin jo senere har sagt, at det var den største geopolitiske katastrofe, det var jo altså opløsningen af Sovjetunionen. Så det er jo altså to synspunkter over for hinanden, som jo ikke indikerer, at det var end of history, men tværtimod måske i virkeligheden en tilbagevenden til god gamle geopolitik, som jo har domineret i verden i 100 år. Man kan jo sige, at egentlig var der jo et forsøg allerede efter 2. verdenskrig på at sige end of history med at udstede den universelle menneskerettighedserklæring, som jo flere gange har været bekræftet, at den er universel, men hvor vi jo kan se i dag, og allerede dengang kunne man se, at det var jo altså ikke det samme som end of history, for det blev fortolket meget forskelligt. Altså når man talte om menneskerettigheder i FN i 50'erne og 60'erne, så var det jo fra vestens side individets rettigheder, og
hver gang, at man understregede det, så kom Sovjetunionen og Østblokken og sagde, at det var jo altså lighed, der var det allervigtigste, så den vigtigste menneskerettighed, det var faktisk, at man først fik en lighed, og så bagefter kunne man få frihed måske. Og for eksempel har jeg var selv med i kvindekonference, de forskellige kvindekonferencer, hvor man sagde kvinders rettigheder fra Vesten, og så sagde man i U-landene, ja, men altså, vi skal have udvikling først. Og hvor så russerne de fandt på at indføre, at det skulle i hvert fald også handle om fred, for før man havde fred. Og fred, det var jo altså, at for eksempel, at man kunne dunke amerikanerne i hovedet med, at de havde invaderet i et eller andet sydamerikansk land, og så kunne man i øvrigt på ufredelig vis bevise, eller føre den kolde krig ind i spørgsmålet om kvinderettigheder. Men under alle omstændigheder, i 89 nåede vi jo da til det, at man kunne sige med en vis ret, at nu var det demokrati. Det var, som Fukuyama sagde, at vi skulle sørge for at få et samfund med effektiv stat og med retsprincipper og med demokratisk inddragelse. Og som han sagde, get to Denmark. I det hele taget, så tror jeg, at mange af os, der levede i omegnen af murens fald i de år, simpelthen levede lidt i en euforisk opfattelse af, at nu ville vi leve til lykkelige til vores dages ende, fordi det var jo helt fantastisk. Jeg kan i hvert fald huske, jeg gik selv rundt på en lyserød sky og tænkte engang, kan det virkelig lade sig gøre? Uden at der overhovedet kommer blodsudgydelser, så er hele Europa nu samlet, og vi har de samme idealer osv. Men det gik jo ikke så hurtigt. Det gik jo ikke lige med det samme. Men altså for eksempel, at de baltiske lande blev frie, det var jo helt utroligt. Men så kom jo så viste det sig jo, at der var masser af lig i skabene. I Jugoslavien for eksempel viste sig jo, at der var noget gammel nationalisme, som brød op. Og man kunne også se, at i de gamle sovjetstater, der var der en hel masse gamle vaner om magt og undertrykkelse af befolkningen, og i hvert fald korruption, som man ikke fik gjort op med. Så det her med, at vi levede lykkeligt til vores dages ende, det fandt vi jo ret hurtigt ud af, om ikke andet så den 11. september. Eller man kan også sige, at finanskrisen åbnede øjnene for, at der var store problemer. Men i hvert fald så er det jo i dag, og det er jo sådan nogle af de ting, vi gerne vil diskutere, i dag klart for os, at det her med det liberale demokrati, det er stærkt udfordret her i Europa. Vi ser i Ungarn, i Polen, i mange forskellige andre lande, Le Pen-bevægelser, der er masser af populistiske bevægelser, som egentlig ikke synes, at det liberale demokrati, Viktor Orbán fra Ungarn, har jo sagt det direkte, han mener, at det liberale demokrati, det er overhovedet ikke en model, som han synes om. I Rusland har man jo sagt, jamen altså, vi har vores eget suveræne demokrati, og det er noget helt andet. Og der har man så i øvrigt allieret sig med den ortodokse kirke. Og det, som i øjeblikket sker, er jo, at den ortodokse kirke og Putins opfattelse af det suveræne demokrati er smeltet sammen til sådan en opfattelse af, at Vesten er fordærv. Jeg har set for eksempel en propagandafilm, som de har lavet om Vesten, hvor man først ser sådan et skinnende, fint æble, og så trykker man lidt på det, og så er det helt rådent indeni. Og så ser man, nogle homoseksuelle ægteskaber, og man ser nogle børnehaver i Sverige, hvor de er
ikke hun og han, og han men hen, og sådan en hel masse andet, sådan forfærdeligt fordærvet noget. Og den opfattelse bliver jo mere og mere udbredt, og det er jo også fordi, at der er jo ikke så meget ytringsfrihed, så når det fuldstændig er domineret af statslige medier, så bliver det simpelthen opfattelsen, og det vil jo altså sige, at vi pludselig står med en ny form for kold krig, som jo er helt anderledes. På en måde måske, ja, der er i hvert fald nogen, der siger, i den gode gamle kolde krig, det er jo måske nok lidt overdrevet, fordi det var jo virkelig forfærdeligt, at man havde en afskrækkelse, hvor man vidste, at det var så forfærdeligt, hvis man kastede sig ud i det, at man helt klart selv ville gå under, og derfor gjorde man det ikke, fordi der var den bagtanke ved det, at det er vel rationelle mennesker, der sidder med knappen. Altså man kan jo sige, at med Cuba-krisen, der må jo være i tvivl, og det var jo virkelig noget farligt noget. Men altså, tankegangen var, at da det er rationelle beslutningstagere, så er den kolde krig jo altså kold. Men hvis man ser på, hvad der foregår i Øst-Ukraine, og nu er der jo altså også stedfortræder krige alle mulige slags i Syrien, som jo næsten ikke er til at finde ud af, men den er i hvert fald ret varm, det må vi vist konstatere. Og noget mere uberegneligt, altså kan man regne med rationalet, eller er der nogen, som spiller på, at hvis man nu lige gør noget, så vil der alligevel ikke ske noget. Altså hele den der hybridkrig, som vi nu ser udfoldet. Det er noget, man tør, for eksempel i Baltikum, det er man jo bekymret for i Baltikum. Nu er de baltiske lande jo blevet medlem af NATO, så i øjeblikket gør NATO sig jo meget store anstrengelser for at sandsynliggøre, at man mener det alvorligt med paragraf 5, med en for alle og alle for en. Men hvad nu, hvis man alligevel pludselig har nogle små grønne mænd, som vil befri et rådhus, eller hvad den nu kan tænkes i et af de lande, der har kæmpe store russiske mindretal. Det er jo i hvert fald også en trussel, vi lever med i dag. Men truslen kommer jo altså også, som Ørstrøm meget udmærket fik gjort opmærksom på fra os selv, fordi vi tror jo ikke så meget mere på. Altså, vi er meget skeptiske over for det samarbejde, som man jo skulle synes lå lige for, at når man ser på de udfordringer, der er rundt omkring i verden, Kina, som bliver stærkere og stærkere økonomisk, og et Rusland, som er noget uberegneligt, men som i hvert fald ikke tror på Fukuyama, men tror på geopolitik, og så må man jo sige, at hvis der er nogen, der sådan ligesom skal prøve at stå sammen, så burde det jo være de europæiske lande, som jo deler værdier, i hvert fald alle sammen har skrevet under på i Europarådet, at det drejer sig om, det er demokrati og menneskerettigheder og retssamfund. Så burde vi jo stå sammen. Jeg var på et tidspunkt da jeg var i Europarådet, ordfører for FN-anliggender, som jo egentlig ikke er noget, Europarådet skal beskæftige sig med. Men det irriterede os i Europarådet, at den opdeling, der er i FN i forskellige landegrupper, at der var ikke nogen Europarådsgruppe. For det burde der jo være, fordi vi jo alle sammen er tilhængere af det, vi har skrevet under på med demokrati og menneskerettigheder og retssamfund. Og det forsøgte jeg at overbevise den russiske ambassadør i FN om. Og så sagde han, ja i Europarådet, I har jo jeres idéer. Sagde ja, I har selv skrevet under, det er da vi i Europarådet. Men det var lidt svært at få dem med på det, og det er jo blevet stigende svært i de senere år. Men så meget desto mere burde vi andre jo holde sammen. Og det er jo der, at det er frygtelig farligt, at det, der i virkeligheden sker, er jo, at hvis man laver en eller anden afstemning, som man for eksempel gjorde i Holland, som handlede om,
om associeringsaftalen med Ukraine, så skulle man jo tro, at i betragtning af, at ukrainerne de har den måske naive opfattelse, at bliver man medlem af EU, så er det slut med korruption. Så kommer man ind i et retssamfund. Så bliver det hele helt anderledes. Og så står de der hollændere og siger, vi er altså dødtrætte af EU i al almindelighed, og vi øvrigt interesserer os ikke så meget for det, men skulle det endelig være, så lad os da sige nej. Og det vil vi sådan set næsten sige nej til hvad som helst, vi bliver spurgt om, hvis der er noget med EU at gøre. Og sådan er det jo desværre også i Danmark med vores retsforbehold, at det kunne vi da heller ikke, altså for en sikkerheds skyld sige nej, fordi vi er trætte af det. Og det ser vi jo så stigende også, i og med, at der kommer det pres for flygtninge. Og i den forbindelse, der vil jeg også godt lige komme lidt ind på, hvad Uffe Østergaard har været ude med. Fordi det er jo klart, at den udfordring, vi nu har fået, at den er jo ikke så nem at takle. Og det allernemmeste var jo selvfølgelig, selvom det heller ikke er nemt, at sige, jamen altså, vi er for det Europa. Og det beskrev du jo vældig godt i går, Ørstrøm, med, at i virkeligheden står vi jo i en situation, hvor der er 1 milliard mennesker i en ring omkring, og de har det ikke så godt, og de synes, vi har det meget bedre, og det kan de se på alle medier, og da verden på den måde er blevet meget mere sammenhængende, så er der sådan set ikke noget at sige til, at de godt kunne tænke sig at leve lige på samme måde. Og hvad gør vi så ved det? Og er det jo rigtigt, som Uffe Østergaard har sagt, at som gammel supereuropæer, og det er jeg også selv, jeg går voldsomt ind for, at vi skal samarbejde, og navnlig på det udenrigspolitiske, hvor vi jo slet ikke samarbejder. Men det har nok været lidt farligt, at man egentlig sagde, at befolkningen skal nok komme med hen ad vejen, men nu sørger vi for, at vi laver nogle mekanismer, som gør, at vi bliver fedtet mere og mere ind i hinanden. Og så går det nok. Og der tror jeg nok, at for eksempel den domstolspraksis, man har fået i Luxembourg, hvor man hver gang man skal lave en eller anden afgørelse, som for eksempel om familiesammenførelse fra tredje lande, altså med togdommen, der går man hele tiden et lille skridt videre med integrationen, som nok gør, at mange er blevet bekymrede over, hvor ender det her? Er det sådan, som Rom-traktaten siger, et stadig tættere samarbejde? Og er det noget, som sådan helt automatisk, uden at vi egentlig rigtig har nogen indflydelse på det, sniger sig ind? Og det kan jo godt være, at det var det, der var meningen. Men jeg tror ikke, at hvis man spørger politikere i dag rundt omkring i Europa, så er det ikke det, der er meningen. Meningen er jo netop, at man skal koncentrere sig om og samarbejde om de ting, hvor vi virkelig har grænseoverskridende problemer. Men der er sneget sig sådan en mistanke ind, og det er nok en af grunden til, at det er blevet nemmere at være anti-EU-populist i dag, end det måske var for 15 år siden. Men i hvert fald, det er jo en vældig diskussion, som vi gerne vil have i dag, nemlig, altså, hvad sker der med vores liberale demokrati? Vi synes jo, at det er indlysende, eller synes, mange af os synes, men det er jo alligevel flere og flere, som synes, at nu må vi hellere tilbage til gammeldags nationalisme, og vi lukker os om os selv, og er os selv nok, det er det sikreste. Og det liberale demokrati, ja, det er i teorien meget godt, men vi må nok hellere lige passe på nogle ytringer, som vi måske synes kan være lidt farlige. Så nu må vi nok også hellere lige sætte lidt grænser for, hvad det egentlig er, man må komme ud med af ytringer. Og vi begynder at diskutere, skal vi, for nu at være sikker på, at der ikke
for mange, der kan komme igennem med deres terroristplaner. Skal vi så ikke lige overvåge alle, og skal vi ikke sørge for, at man ved alt om alle, sådan at man er sikker på, at dem, som har ondt i sinde, at de også bliver fundet, hvilket vist nok betyder, at man efterhånden har så mange data, at man slet ikke kan bruge dem til noget, fordi det kan også godt blive for meget. Men det er så en helt anden sag. Men i hvert fald, det liberale demokrati er udfordret. Vi synes for 25 år siden, at det var en selvfølge. Ikke vi havde vundet, men verden havde vundet. Men det synes verden åbenbart ikke, for verden ved så mange andre steder. Og hele det der spørgsmål om de udfordringer, vi står overfor, det er jo så det, vi glæder os til at få en diskussion her i dag. Og jeg glæder mig navnet jo til at endnu en gang at byde Jørgen Ørstrup Møller velkommen. Vi har glædet os meget til at høre. Det var et helt fantastisk foredrag, du holdt i går. Men vi er sikre på, at du sikkert overgår dig selv en gang til. Så velkommen. Ja, tak for velkomsten, og tak for de smukke ord. Efter at have hørt din introduktion, så vil jeg sige, som en berømt britisk politiker engang sagde, jeg kan næsten ikke vente på at høre mit eget foredrag. Og jeg kan også sige, at hvis mine forældre havde været her, så ville min far have været meget stolt over at høre, hvad du havde sagt, og min mor, hun ville ovenikøbet have troet på det. Og apropos det der med overvågningssamfundet, så var jeg i sin tid ministersekretær for en dansk politiker. Jeg kan godt fortælle navnet, det var Ivar Nørgaard, der fortalte om overvågning. Han havde engang været med en fagforeningsdelegation på et besøg i Moskva i midten af 1950'erne. Og der havde de stået i en af Krims store sale og talt indbyrdes. Det var klart, det sagde noget, som der ikke var så godt at sige om Sovjetunionen og det kommunistiske parti, og den danske ambassadør, jeg er selv diplomat, som han har jo alt det, pas nu på, pas nu på, pas nu på, så den danske ambassadør, kom, I må ikke stå og sige sådan, og det bliver sådan lidt, og så i samme så kom Sovjetunionens præsident, der dengang hed Mikojan, gående forbi, og han så ambassadørens bestræbelser på at få dem til at lade være med at sige noget, og han gættede med det samme, det var det der med mikrofoner, så han sagde, I er bange for, at vi lytter til jer, mikrofoner op i lyskronerne. Bare roligt, bare roligt. Det gør vi selvfølgelig også, men vi er ikke nået længere til at skrive det ned til 1937. Så, men det har big data måske løst. Måske løst. Det ved vi ikke. Men altså, jeg blev bedt om at snakke lidt om, hvorvidt de vestlige demokratier kan overleve udfordringen fra terrororganisationer som IS, og vi vil også gå en lille smule bredere. Og lad os starte med præludium, indledning til det. Og for dem, der gerne vil have svaret med det samme, og så slappe af og sove ind, til vi når til slutningen, og så skal jeg nok vække jer med at sige, at nu er det slut, der kan jeg sige, at det korte svar på spørgsmålet, det er, ja, det kan de godt. Det næste, det er, vil de så også rent faktisk gøre det? Og der er svaret nok lidt mere tøvende, nemlig måske. Og det tredje, det er sådan eftertænksomme, nemlig gør de vestlige demokratier det rigtige for at overleve, der er svaret faktisk, at det gør de ikke. De gør, efter min opfattelse, i mange opfattelser, det forkerte. Og gør Danmark det rigtige? Danmark gør det samme som alle andre vestlige lande. Gør Danmark det rigtige? Efter min opfattelse, nej igen. Meget kort om det koncise spørgsmål. Jeg er bestemt tilhænger af militære aktioner. Det er nødvendigt som en del af paletten. Derfor er det også rigtigt, at vi gør noget i Syrien. Hvor langt man skal gå osv., det kan man altid diskutere. Men hovedindsatsen skal ligge på andre områder. På økonomi, på kultur, på politik. Med at få dem, der er fattige i buen omkring os, rigere. Se, de kan få en bedre tilværelse der, og sætte en stor indsats ind for at integrere de elementer, der kommer til os med en anden kultur, nemlig den muslimske kultur. Det er et langt, sejt, hårdt træk,
over måske 25 eller 50 år, som vi i realiteten skal betale for med en del af vores levestandard. Vil vi det? Gå ud og spørg den danske befolkning. Gå ud og spørg den europæiske befolkning, og I vil få et rungende, tordnende nej. Og hvis den holdning fortsætter, så kan jeg godt give en stensikker garanti, så går det galt. Det vil simpelthen ikke kunne lade sig gøre for de vestlige demokratier at overleve uden den villighed. Men lad os se lidt nærmere på det. Som vi talte om i går, Fukuyamas model. En hver model er bundet til en bestemt tid. Den er bundet til et bestemt geografisk tilhørsforhold, og den er bundet til en bestemt kultur. Derfor kan man med sikkerhed sige, at ingen politisk model, og heller ikke en vestlig model, liberalt, repræsentativt demokrati, kan overleve for længere tid, kan have en universel anvendelse. Det kan ikke lade sig gøre. Det viser historien ganske klart. Vi var inde på det i går. Derimod kan man anlægge en anden synsvinkel, og det er, kan man sige, at en kultur eller en civilisation har leveret nogle meget vigtige bestanddele til en fortsat civilisation, som fremtiden kan bruge, anvende, transformere, integrere i en model? Svaret på det spørgsmål, det er ja. Og der kan vi jo tage det meget simple eksempel, eller to faktisk. Hellas, det gamle Grækenland, hvor man siger, den frie tanke. Der er jo stort set ikke ret meget af vores, hvad skal vi sige, begrebsapparat, som ikke kan føres tilbage til Aristoteles og Platon, erkendelsesmæssig måde at se tingene på. Der er ikke ret meget i vores retssystem, som ikke på en eller anden måde kan føres tilbage til romerretten, så vi kan låne, tilpasse, bruge. Og det er måske der, at den vestlige model har sin styrke. Og hvis man skulle være venlig, så er det måske i virkeligheden det, som Fukuyama mente, selvom han udtrykte det meget klare. Vi ved jo altid, at hvis man vil igennem med sine budskaber, så må man sige det firkantet og skarpt og klart. Man kan ikke sige altså, at de næste 6 måneder, der tror jeg, at valutakursen mellem dollar og den danske krone vil svinge imellem 10 kroner og 2,5 kroner. Det kommer man jo ikke langt med. Det kan enhver sige sig selv er rigtigt. Man bliver nødt til at gå hårdere til bidet. Og i den forstand kan man sige, at det er rigtigt, ja. Nogle af vores idéer vil givetvis være at finde i den civilisation, som forhåbentlig er der om 250 eller 300 år frem i tid. Desværre er det sådan, at det liberale repræsentative demokrati, det vestlige demokrati, det frie demokrati, det leverer ikke rigtige løsninger mere. Og for at knytte tråden til det, vi netop hørte, et hvert politisk system har sin legitimitet i, at det leverer svar på problemer. Det leverer løsninger. Det gør sådan, at folk føler sig trygge eller tilpas. Og hvis ikke systemet leverer løsninger, så falder folk fra. Der er ikke nogen, der per definition er tilhænger af demokrati. Hvis der er andre politiske systemer, som leverer bedre, så går folk selvfølgelig over til dem. Vi tilhænger demokrati, fordi det har leveret, hvor det var vigtigt på os, en cocktail af frihed, fremdrift, levestandard osv. i vores samfund. Det har været fantastisk for os. Derfor er vi tilhænger af det. Hvis det krakelerer, hvis det ikke længere er tilfældet, så vil folk jo falde fra. Så vil de sige, så må vi se på andre systemer. Det kan man se meget klart i Asien, hvor jeg lever, i Singapore, Kina, andre steder, hvor folk siger, vi er interesseret i et system, der leverer løsninger.